Og så lukker vi med noget, der rækker ud over den menneskelige forstand, nemlig den menneskelige hjerne, som en dansker er godt i gang med at gøre os klogere på. Han er hjerneforsker på et af verdens mest velanskrevne universiteter i Oxford, og han har sat sig for at forstå, hvorfor vi gør, som vi gør, og hvorfor nogen får depressioner og bliver senildemente. Vi fik lov til at kigge ind i et univers, der normalt er lukket for udenforstående. Som han står der på vej ind i sin obligatoriske Oxford-kappe, så fornemmer man instinktivt, at ham gad man godt være sammen med i tøvet Pursuit, at man har fuld tillid til hans ca. 100 milliarder neuroner, fordelt i et 1,3 kilo ukogt blomkål. Vi ved forbløffende meget, meget mere, end vi har gjort før, men samtidig er det jo også på mange måder lattervækkende, hvor lidt vi ved. Og det er jo samtidig også udfordringen. Man bliver hurtigt afsløret med ham. Hvis man ikke er ærlig, men det gjorde man allerede før, han blev hjerneforsker. Der er nu noget uendeligt trygt ved, at en hjerneforsker hedder Kringelbak. Det ville han også hedde i Anneby, Kringelbaks Kringelkroge. Men han findes i den virkelige verden med en mastergrad i datalogi og arkitektur, og nu som hjerneforsker og underviser på Oxford University som 34-årig. Vi er nu på vej op til Queen's College Bibliotek. The Upper Library, som det hedder. Hvor vi er så heldige, at vi har en af de mest utrolige bogskatte i Oxford. Vi har for eksempel den første Gutenberg-bibel. Han er en født forsker til at begynde med, fordi han elsker at fordybe sig i tingene. Og han vil bare blive ved og ved at forske de samme ting, indtil han finder noget. Og det er ikke for at blive anerkendt eller for pengenes skyld. Det er selve forskningen, som motiverer ham. Men ellers har vi jo værker her, som er så dyre, at man ikke kan forsikre dem. Oxford Universitet ligner mest af alt en Inspector Morse-film. Man venter faktisk kun på, at en dekan bliver forgivet af stryknin. Men i de her kulisser er Morten Kringelbak oppe mod en kongerække af tidligere tænkere, forskere og berømte studerende. Folk, der hver har fundet deres vej. Bill Clinton, Tony Blair, manden, der opfandt penicillinen, og så en dansker. Jeg tror et langt stykke hen ad vejen, at det har noget at gøre med et ønske om at kende mig selv. Altså jeg tror, at den der oplevelse, som vi alle sammen har haft om, at det er meget vigtigt at, ligesom at kigge ind i sig selv. Det kan man jo gøre ved kunstnerisk udfordring. Altså man kan give kunstnerisk stræbende af vildhed af samme type mål. Jeg har så valgt en anden vej, som hedder videnskaben, som hedder, hvad kan man sige om normalhjernen? Og hvad kan man uddrive, hvad kan man uddrage af normalhjernen? Jeg tror, han vil gerne have lavet medicinstudier, da han var yngre. Men fordi han er en lille smule hypokonder, så valgte han det fra, hvilket var nok en god idé, tror jeg. Og så var hjerneforskning måske en omvendt måde at komme tilbage til hans første interesse på. I en ny videnskabelig og underfundig bog tager Morten Kringelbak forsigtigt hjernen ud til et serviceeftersyn. Han er ærlig om, hvor absurd lidt vi ved, men via kompliceret hjernescanning og forsøger han samtidig at forstå, hvor eksempelvis følelser opstår i hjernen, hvorfor vi gør, som vi gør, både når vi smager tomatjuice og når vi bremser for en pige i trafikken, og at følelse og intuition ikke nødvendigvis er det modsatte af at være rationel. Der er en masse ikke-bevidste sanseindtryk, som på en eller anden måde skal komme ind i bevidstheden. Og der tror jeg, at følelserne et langt stykke hen ad vejen hjælper. De kan selvfølgelig også modarbejde os, som Platon allerede pegede på, men det behøver de jo ikke at gøre. Tværtimod er det jo ofte sådan, så tror jeg, at hvis man lyttede mere til sin intuition, tror jeg i virkeligheden, man ville være kommet et meget længere stykke. So it would be an obvious thing to take the priming experiments with kids, Japanese kids and normal kids into the scanner. Especially pre-school and after school. Absolutely. Oxford Universitet er bygget op omkring 39 colleges med i alt ca. 15.000 studerende, og det her det er et særkende en-til-en undervisning. En medicinstuderende fra Japan møder en dansk hjerneforsker. Mm-hmm. Intellectually, there is nowhere to hide. There's nowhere to go, and if you're not on top of your brief, then you can't get away with that. And the other thing it allows is a degree of intellectual adventurousness, both on the part of the person being taught, and I think also on the part of the teacher. I think Morten will confirm that.
Jamen det her, det er et af de rum, som ligger i forlængelse af vores SCR, vores senior common room. Og det er så et af de værelser, hvor vi går ind og kan sidde og slappe lidt af, når vi ikke skal studere. Og helt klassisk, der står Golden's Gin. Ja, altså nu er jeg mere til single malt. Der er en fantastisk Macallan her, 10 år gammel single malt. Som antropolog kan Helene Kringelbak betragte Oxford som et feltarbejde, og hun ser et fascinerende, men lukket samfund i samfundet med klare linjer til den hvide overklasse. Hun ser også en mand, sin egen, der er drevet frem af et konkret og sikkert urealistisk brændstof i sin forskning, ønsket om at forstå, hvorfor mennesket bliver deprimeret eller senil dement, som hans egen farfar blev det. Jeg tror, det kommer af, at jeg har oplevet mange tilfælde af depression omkring ham i hans omgivelse, og måske også selv kunne mærke, at det godt kunne ske for ham. I de mørke perioder kan vi alle sammen mærke, at vi kommer meget tæt på depression, eller vi måske har alle sammen potentielt for galskab, hvis det skulle være i de rigtige omstændigheder. Det kan han også godt mærke på sig selv. Det vil også være forkert at give folk et håb, som ikke eksisterer endnu. Men forhåbningen er, at det øjeblik, at vi forstår, hvordan de her processer fungerer i hjernen, så er vi også i stand til at afhjælpe det på en måde, fordi en af ting, som er fascinerende, er jo også, hvor forbløffende mekanisk det hele er. Så er klokken blevet 7:15. Det er tid til high table, det vil sige aftensmad her på Universitetet i Oxford. Det er nærmest en ceremoni, hvor lærerne spiser sammen med de studerende og sidder vel at mærke en smule hævet i forhold til eleverne, bare lige for at slå magtfordelingen fast. Vi vil meget gerne have vist noget indenfra, men den del holder universitetet fortsat for sig selv. Jamen, vi er nu på vej ind i SCR, hvor vi skal hen, når vi er færdige med at spise til high table. Så kommer vi her ind i de tilstødende gemakker, hvor der så er dessert. Og dessert handler først og fremmest om portvin og frugt og chokolade. Når så dagen bliver gammel, når Morten Kringelbak falder til ro i Queen's College berømte kapel og mærker efter i sit orbitofrontale cortex, det følelsescenteret, så går det egentlig meget godt alt sammen, trods det snigende mørke, familieforskning, forfatter og bare 34 år. Det ville jo på mange måder være forfærdeligt, hvis jeg havde skrevet min bedste bog. Eller jeg havde lavet alt den forskning, som jeg nu skulle komme til. Så på mange måder føler jeg jo kun, at det er en rejse, der er begyndt. Den ender jo forhåbentlig ikke her.